Det er jeg super glad for, rigtig stolt over. Jeg synes, det er et godt step i min karriere. Mathias Ross har forlænget aftalen med AaB frem til sommeren 2025. Fuldstændig. Man kan sige, at AaB er en klub, jeg har en stor kærlighed for. Og jeg har jo fulgt klubben, siden jeg var en lille knægt. At jeg så ligesom hele vejen op igennem min ungdomsår har haft den her drøm om at skulle spille for AaB, og det så pludselig bliver en realitet, og at det er gået, som det er gået, jamen det er jo en fantastisk historie for mig, og det er noget, som jeg sætter en stor ære i, og det er noget, som jeg nogle gange lige kniver mig selv i armen over, og egentlig lige tænker over, at jeg faktisk har spillet rigtig mange kampe, og jeg spiller for AaB. Det er kæmpe stort for mig. Ja. Jeg får en del ansvar, så synes jeg også, at jeg er forpligtet til at betale noget tilbage, og det føler jeg gør med den her forlængelse. Så fik de alligevel udlignet til allersidst. Jeg har spillet alle kampe her i foråret, og jeg føler en tro på mig, hvilket jeg har gjort i lang tid herude i den her klub. Og som jeg siger, så føler jeg også, at jeg har en forpligtelse til at betale tilbage. Jeg får også en fantastisk støtte og support fra vores fans, og dem vil jeg også gerne betale tilbage til. Det er ikke mindst fansenes ørehængende sang til forsvarsspilleren, der har gjort indtryk på den 20-årige Aalborg-dreng. Det er helt perfekt. Altså, det er noget meget specielt, synes jeg. Og siger med, at jeg er så ung, at så synes jeg ligesom, at det er fedt, at de allerede sætter så stor pris på mig. Så det er selvfølgelig noget, som jeg også er stolt over, og som betyder meget for mig. Ross debuterede for hele Nordjyllands hold som 17-årig, og knap 3 år senere har han spillet 65 kampe og scoret 3 mål. Så jeg synes alt i alt, at det er gået rigtig godt, og det er jo også gået hurtigere end forventet. Og jeg synes, at vi går en spændende fremtid i møde, og jeg synes også, at det her det ligesom skal symbolisere, at jeg selvfølgelig stadigvæk vil være et talent i næste sæson, men at man måske også kan begynde at regne lidt mere med mig i forhold til, at jeg skal tage noget mere ansvar og være en stamspiller og forhåbentlig en spiller, man kan bygge noget op omkring.